TV2 har fødselsdag og fylder 25 år. Jeg kan huske, at det startede. Ja, ja. Ja, da. Og så lige pludselig så var der bare en ny kanal. Vi synes jo, det var kanon. Det var jo første gang, man så noget i den stil på det tidspunkt. Jo. Det er jo mange år siden jo. 25. Ja, det forstår man jo ikke. Der har været så meget godt. Helt sikkert. Helt sikkert. Selvom jeg er ung, så kan jeg godt huske det. Jeg kan huske nogle tynde læderslips, ikke, der sidder i nyhederne, og jeg kan huske et... Pyrus. Operation X. Station 2. Danske film. Bob, Bob, Bob. Så kan jeg huske lykkehjulet. Det var altid ved spisetid kl. 6. Vi havde jo Carina rendende rundt op foran alle bogstaverne. Kategorien af. Den der blondine, der suser frem og tilbage. Det kan jeg huske var helt fantastisk. Så vi er jo fulgt med, og ja. Vi har set dig. Tillykke! Tillykke! Tillykke med fødselsdagen. Juhu! Sådan. Ja. Nu kommer regnen. TV2 har fødselsdag og fylder 25 år. Jeg kan huske, dengang det kom. Det er jo fandme mange år siden, jo. 25 år. Tillykke! Altså, for dengang kan jeg mest huske nyheder. Og jeg kan også huske deres mærkelige hår. Beverly Hills. Strisser på Samsø. Mandagschancen. Desperate Housewives. Ja, altså, Bubber ham husker man jo. Ja, Bubbes badekær for eksempel, ja. Vildt med det. Ja, det kan jeg godt lide. Men det giver brug noget. Men det elsker jeg. Jeg husker, det var det, I startede med at være her. Elevatoren. Der kom meget mere, hvad skal man sige, show. Jeg kan huske Hugo. Han havde den her underlige stemme, der lød som om, han havde suget helium eller sådan noget. Ja, hvor skal vi hen, du? Hvor skal vi hen, du? Det var sådan, det var. Det er jo stadig livets store spørgsmål. Tillykke! Tillykke med fødselsdagen. Tillykke! Tillykke. Juhu! Sådan. Nu kommer regnen. TV2 har fødselsdag og fylder 25 år. Jeg kan huske, dengang det kom. Det er jo fandme mange år siden, jo. 25 år. Tillykke! Altså, for dengang kan jeg mest huske Morten Stig Christensen. Han har jo en dejlig vært. Åben, glad, smilende. Jamen, så var det spændende at se noget fjernsyn, der ikke var fra København af. Der var lidt mere ude i landet. Og når de så laver sådan et program som det med Morten og Peter, så synes jeg, de vil noget, og de gør noget. Jeg tror det med sport, ikke? Altså, vi kan jo huske de der små ting alle sammen. De har så meget at give af. Den har åbnet nogle døre ind til at sige, at måske... og tage hensyn til nogle folk på en anden måde. De er jo også mennesker. Det er da fedt, at en tv-kanal ligesom kommer til at betyde noget for en. Jeg synes jo, at damerne ser også en anelse bedre ud på TV2. Tillykke! Tillykke med fødselsdagen. Tillykke! Tillykke. Juhu! Sådan. TV2 har fødselsdag og fylder 25 år. Jeg har jo kendt det, siden det startede. Det passer med, at vi var unge og var lige flyttet i hus her. Og det er jo mange år siden jo. 25 år. 92, hvem husker ikke det? Jamen, vi skulle slet ikke have været med. Jeg interesserer mig ikke for fodbold, men lige netop dengang, den skulle jeg se den kamp. Jeg har lige smidt videobåndet væk. så det er virkelig noget, jeg kan huske. Tudli hud. Tudli hud. Jeg sagde til Gadefest, og vi sagde så fjernsyn imens. Og den blev altså, den blev god. Det var en god Gadefest. Tillykke med fødselsdagen. Juhu! Sådan. TV2 har fødselsdag og fylder 25 år. Jeg har jo kendt det, siden det startede. Det passer med, at vi var unge og var lige flyttet i hus her. Og det er jo mange år siden jo. 25 år. Når man siger TV2, så tænker jeg Tour de France. Tour de Fis. Jeg synes nok, det sjoveste ved kloven er Frank. Ja, kanon jo. Lyden af sommer, det er jo Jørgen Leth. Han er jo faktisk en institution i det der. Vi bliver jo kloge på Frankrig. Jeg tror næsten, vi er der. Tillykke! Tillykke med fødselsdagen. Juhu! Sådan.